lyseblå. Her? Ja, helt lyseblå. Rigtig godt, Bastian. Ja, oh. Kan du da? Rigtig godt. Jeg har fundet det! Jeg har fundet det! En lyseblå stolpe. Lyseblå. Det var godt. Hvor er det? Kan alle finde nummer 1? En stolpe med nummer 1 på. Kan alle finde en stolpe med nummer 1? Ja, flot. Bliv stående. Der! Nej, jeg fandt. Nej, det var mig.